Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Ja, vi har været så heldige at få lov til at møde Jesper Lange her fra AGF. Vi skal have en lille snak om fodbold og nye udebanetrøjer og i det hele taget efteråret og livet, ja. Men vi kan godt starte, hvis du er klar. Det er jeg. Ja. Jeg skal bare lige have mikrofonen over til mig. Er du klar? Ja. Det er godt. Jeg skal lige høre, Jesper. Du har været i Esbjerg, OB og AGF. OB, Esbjerg og AGF, ja. Ja. Hvor mange kampe har du spillet efterhånden i Superligaen? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg var op omkring 150 for Esbjerg og 2-3 stykker for OB. Og hvor mange har jeg haft her i AGF nu, det ved jeg heller ikke. 2-3 stykker? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke spillet de sidste 3 kampe. Så. Nå, vi skal i gang med interviewet her, og vi har nogle spørgsmål. Så skal vi have spørgsmålene? Hvad synes du egentlig om den nye udebanetrøje? Jeg synes, den er flot. Den giver et meget godt, maler et meget godt billede af den tid, vi går i møde. Det er krig, og der synes jeg, vi har udstyret i orden i forhold til at skulle ud og bekrige vores modstandere og vinde den kamp, det er. Og vi skal ud og vinde mod Esbjerg på mandag, og det bliver pissefedt. Vi vil godt have, at du lader være med at bande fremadrettet. Hvad det hedder? I Esbjerg, der har du spillet. Hvad forventer du af den kamp på mandag? Tror du, vi vinder? Ja, jeg forventer 3 point, og at vi holder 0. Og så en 2-3 mål for mig. Nå, Jesper, hvad forventer du af resten af efteråret her? Hvor mange point, og hvad kommer vi til at ligge sådan nogenlunde i tabellen, tror du? Ja, vi skulle gerne holde os i top 6. Synes du ikke, det er lidt sløjt målsætning? Jeg synes, målmeldingen passer rimelig godt til et meget tæt program, hvor en enkelt eller 2 nederlag i træk kan betyde, at man lige pludselig næsten er isoleret i bunden. Så hvis vi kan komme til vinterpause i den bedste halvdel, så kan vi bygge på til sidste halvdel af sæsonen. Så jeg går ud fra, at du ikke mener et tæt program, men en tæt liga, fordi vi spiller jo stort set ikke nogen kampe i øjeblikket. Nej, jeg mener en tæt liga. Det mener jeg også, jeg tænkte. Så det er jo godt nok. Hvad har du en sidste opfordring her til AGF-fans angående kampen på mandag? Synes du, de skal tage til Esbjerg sådan en mandag aften og se jer spille? Jeg synes ikke, der er nogen tvivl om, at AGF-fans de elsker mandagskamp. Det har jeg hørt også før jeg kom til klubben, at de er store tilhængere af mandags fodbold. Så jeg synes, at de skulle tage cyklen eller bilen og så smutte til Esbjerg. Stjæl en cykel? Ah, ikke stjæl en cykel. Det går man ikke. Men man kan også tage toget og skifte til Fredericia og så direkte videre. Det går cirka 5 år og 18 år. Så ved I det. Så rigtig god kamp alle sammen, og vi håber, Jesper scorer.